Nu er det ved at blive vinter, så vi har brænde, og vi har kakkelovn, og det er efterår, så nu er det snart vintertid. Så vi har brændeovnen i gang, og mega meget brænde, som er i gang med at blive sat op. Og nu går jeg udenfor, så kan jeg vise jer noget. Det her, det er alt vores brænde, vi har udenfor. Og vi har rigtig meget. Og det her, det er bare brændet. Og ja, der er rigtig meget. Og her der er alle småpindene, som er sådan lidt brændende ekstra ting, man kan putte på alle hylder. Så er der mere. Alt det sammenbrændt igen, jeg åbenbart viser. Så løber jeg ind. Og jeg åbner døren. Og så viser jeg jer resten igen, åbenbart. Og ja, det er dejligt, så dejligt varmt. Og ja, det er bare lækkert at sidde foran brændeovnen. Man skal bare passe på, at ens telefon ikke bliver alt for varm. Men ja, det er da meget rart at sidde her og få varmen og kigge på alt brændet for 5. gang snart.